I dette video vil jeg fortælle omkring fortynding. Ligesom når vi beregner almindeligvis på flydende lægemidler, så benytter vi os af begreberne stofmængde, styrke og volumen. Så de elementer, der indgår, det er altså stofmængde, og det er den mængde af lægemiddelstof, der er, og det måler vi i gram, milligram, mikrogram, mol, millimol, mikromol eller internationale enheder. Så har vi volumen, og det plejer vi at måle i milliliter eller liter, før og efter fortynding i det tilfælde her. Så har vi styrken, og styrken det er det, der angiver mængden af lægemiddelstof, som er i en enhed, for eksempel milliliter eller liter. Og det måles i gram, milligram, mikrogram, millimol, eller mol, millimol, mikromol eller internationale enheder, og alt sammen per enhed. Det man skal være opmærksom på, det er, at der skal være en overensstemmelse mellem den benævnelse, vi har for stofmængde og styrke. Når vi taler i hvert fald vægt. Og der er det sådan, at man skal sørge for, at stofmængden, som for eksempel kan være angivet i mikrogram, og styrke, som kan være angivet i milligram per milliliter, her for eksempel 60.000 mikrogram og 5 milligram per milliliter, så skal vi enten omregne de 60.000 mikrogram til milligram, og det gør vi ved at dividere med 1000, således at det giver 60, så har vi en stofmængde på 60 milligram, og så har vi en styrke på 5 milligram. Så er der overensstemmelse milligram begge steder. Vi kan også vælge at omregne det hele til mikrogram. Det vil sige, at de 60.000, som er stofmængden, det har vi jo i mikrogram i forvejen. Så derfor er det styrken, hvor det er angivet i milligram per milliliter, der skal omregnes. Og vi går fra milligram til mikrogram ved at gange med 1000, så de 5 gange 1000, det er 5000. Derfor har vi en styrke på 5000 mikrogram per milliliter. Så har vi det hele i mikrogram, og så kan vi begynde at regne. Men som sagt, det er lige meget, om man gør det ene, eller man gør det andet. Det man skal være opmærksom på, når vi taler fortynding, det er, at den samlede stofmængde, altså det aktive lægemiddel, det bliver ikke ændret under fortynding. Det er ligesom med saftevand. Man kommer noget koncentreret saft i et glas, og så hælder man vand i. Men mængden af koncentreret saft vil ikke ændre sig. Det vil bare blive spredt ud over en større volumen, så saften bliver tyndere og tyndere. Det vil altså sige, at mængden af det aktive lægemiddel, det er altså konstant. Så det vil sige, det er det, vi skal være meget skarpe på at hele tiden holde fast i, at den samlede stofmængde, det vil sige det aktive lægemiddel, ændrer sig ikke under fortynding. Så er der volumen. Når man fortynder, så vil den samlede volumen altid øges. Tænk igen på glasset med saft. I kommer koncentratet i, og så hælder I vand i. Og derved bliver det samlede volumen, man kan drikke, det bliver større. Det samme her. Når man fortynder, så bliver den samlede volumen større. Styrken, den mindskes altid under fortynding. Igen tænk på saft. Hvis I kommer vand i koncentratet, så bliver det knap så kraftigt i smagen. Fortynder I det rigtig meget, så bliver det meget, mindre skarpt i smagen. Når man arbejder med fortynding, så er det vigtigt, at man altid som noget af det første går hen og beregner den samlede stofmængde. Fordi det er det, vi ved i forhold til den forrige planche, vi snakkede om, at den vil ikke ændre sig, uanset hvor meget man fortynder. Så kan man derefter gøre sig klart, om det man skal beregne på, det er, om det er den mængde fortyndingsvæske, altså volumen af fortyndingsvæske, som skal tilsættes, eller man skal beregne den samlede volumen af lægemidlet efter fortynding, eller man skal beregne lægemidlets styrke efter fortynding. Men uanset hvad, så er det altid den
beregningstrekant, som hedder, at stofmængde, volumen og styrke indgår. Og det er simpelthen den generelle beregningstrekant, vi har, når vi taler omkring flydende lægemidler. Vi skal huske, at rød streg, det betyder at dividere, og grøn streg betyder gange. Derfor har vi, at stofmængde er lig med volumen gange styrke, og volumen er lig med stofmængde divideret med styrke, og styrke er lig med stofmængde divideret med volumen. Så kan vi se nogle eksempler. Vi har en patient, som skal have et lægemiddel med styrken 5 mg per milliliter, og lægemidlet findes i 10 ml beholder med styrken 25 mg per milliliter. Og nu skal vi finde ud af, hvor meget fortyndingsvæske skal vi anvende for at opnå styrken 5 mg per milliliter. Så lægemidlet har vi altså i en beholder på 10 ml. Det vil sige, at den stofmængde, vi får, det er udelukkende fra de 10 ml. Så vi kan derved beregne, hvor mange milligram vi har i aktivt lægemiddel. Og det er igen den generelle beregningstrekant, der skal anvendes. Vi kender volumen, vi kender styrken, derfor så går vi hen og siger, at stofmængden, det er lig med volumen gange styrke. Og volumen, det er 10 ml, og styrken er 25 mg per milliliter. Og når vi ganger de to, så får vi 250 mg. Det vil sige, at den mængde lægemiddel, vi har til rådighed, det er 250 mg. Så sker der det, at vi skal beregne volumen. Fordi når vi har tilsat noget fortyndingsvæske, så ender vi med en eller anden volumen. Den kender vi ikke, men det vi nu ved, det er, at vi har en stofmængde, som er på 250 mg. Det beregnede vi før. Vi har samtidig fået at vide, at den styrke, som lægemidlet skal have, det er 5 mg per milliliter. Altså kender vi stofmængde og styrke, og så kan vi finde volumen. Og vi finder volumen ved at sige stofmængden divideret med styrken. Og i det tilfælde her, der har vi en stofmængde på 250 mg, og vi har en styrke på 5 mg per milliliter. Eller det har vi ikke, men det er den styrke, som lægemidlet skal have. Og for at vi kan få det, så skal den samlede volumen være 50 ml. Derfor skal vi tilsætte det, der er forskellen på de 50 ml og de 10 ml, som vi havde i forvejen. Og det vil sige, så skal vi tilsætte 40 ml. Så med andre ord, hvis vi tager de 10 ml med styrken 25 mg per milliliter og tilsætter 40 ml, så lander vi med et samlet volumen på 50 ml, og så når vi den ønskede styrke på 5 mg per milliliter. Så resultatet er altså alt i alt, at vi skal tilsætte 40 ml. Et andet eksempel, det er, at man har 40 ml infusionsvæske, som har en styrke på 20 mg per milliliter. Og så tilsætter vi 160 ml steril vand. Derved så bliver det jo fortyndet. Så nu er bare spørgsmålet, hvad er styrken af lægemidlet efter fortyndingen? Ja, igen så kommer stofmængden fra de 40 ml infusionsvæske med styrken 20 mg per milliliter. Og igen skal vi anvende den generelle beregningstrekant, som siger jo, at stofmængde er lig med volumen gange styrke, og volumen er stofmængden divideret med styrken, og styrken er stofmængden divideret med volumen. Sådan her. Den samlede stofmængde, vi har, det var som sagt volumen gange styrke, og her har vi 40 ml, hvor vi har 20 mg per milliliter. Og det vil sige, at vi får en stofmængde, som er 40 gange 20, det vil sige 800 mg. Den samlede volumen af lægemidlet,
det er de 40 ml, som vi har i infusionsvæske, og de 160 ml, som vi har i fortyndingsvæsken. Det vil sige, at tilsammen har vi 200 ml. Så de 800 mg er fordelt ud på de 200 ml. Styrken finder vi nu ved at tage den kendte stofmængde og dividere med den kendte volumen. Det vil sige, at vi har en styrke, som er de 800 mg divideret med 200 ml. Det vil sige, at vi ender med 4 mg per milliliter. Så tager vi et tredje eksempel. Her drejer det sig om en patient, der skal have 500 ml lægemiddel med styrken 10 mg per milliliter, og vedkommende skal have det som drop. Men lægemidlet findes som koncentrat med styrken 100 mg per milliliter, hvorfor der skal ske en fortynding, inden det bruges. Nu er spørgsmålet så, hvor mange milliliter koncentrat skal der anvendes for at opnå den ønskede styrke på 10 mg per milliliter. Det vi kan sige, det er, at stofmængden, den skal jo beregnes ud fra de 500 ml, som vi ender med at have, og så den styrke, som ønskes, nemlig 10 mg per milliliter. Og så skal vi anvende den generelle beregningstrikant, som er den her stofmængde lige med volumen gange styrke, som vi har brugt i andre tilfælde. Den stofmængde, som vi ender med at have i den færdige opløsning, det er den volumen, vi har gange med styrken. Og i det tilfælde her, der er volumen 500 ml i det færdige, og vi har en styrke i det færdige på 10 mg per milliliter. Og når vi ganger de to med hinanden, så finder vi, at den samlede stofmængde i selve den slutopløsning, vi har, det vil være 5000 mg. Den styrke, vi har i koncentratet, den er 100 mg per milliliter. Så nu skal vi finde ud af, hvor mange milliliter af det skal vi tage, for at vi får de ønskede 10 mg per milliliter. Og det gør vi ved at sige, at den stofmængde, som vi har beregnet os frem til, der er i slutopløsningen, det er de 5000 mg. Og så dividerer vi det med den styrke, der er på koncentratet. Og det er de 100 mg per milliliter. Når vi gør det, så er det 5000 divideret med 100, det er 50, og det giver 50 milliliter. Altså skal vi, for at få den ønskede styrke i de 500 ml infusionsvæske, så skal vi tage 50 ml af koncentratet, som har en styrke på de 100 mg per milliliter.